Det bliver sagt, at det rigtige Grønland er i bygderne. Grønlands sjæl ligger i bygderne. I så fald bløder vores sjæl. I hvert fald siger flere og flere farvel til de mindste bosteder og flytter mod byerne. Velkommen til Rulapa. Urbaniseringen, hvor mennesker flytter mod byerne, er en tendens, der gælder over hele verden, således også her i Grønland. Forandringerne skaber en række udfordringer, og det er dem, vi skal tale om i aften. Og velkommen til dig, Hans Peter Barlach Christensen, direktør i Ganuguga. Først så vil jeg gerne høre lidt om, hvad det er for en udvikling, der er sket med bosætningsmønstret her i landet og i gang. Man kan sige, at den helt overordnede tendens, den går, at folk flytter fra de mindste bosteder til den nærmeste større enhed. Hvorefter at de flytter til den største bebyggelse eller beboelse i regional sammenhæng. Som oftest så flytter man derefter til Nuuk, som er den største by i Grønland, og derefter ud af landet. Det er sådan den overordnede tendens. Så de mindste bosteder, de bliver først affolket, og så kommer det deroppe af. Er det sådan, det skal forstås? Ja, man kan sige, at den er måske den er noget mere nuanceret, men tendensen er, at det går fra det mindste til den største i umiddelbar nærhed, regionalt, og så største nationalt, og så ud af landet. Det er tendensen, ja. Hvis vi ser på de mange forskellige bosteder, der er rundt omkring i hele landet, hvad er det så for nogle ting, der karakteriserer de steder, der klarer sig bedst? Altså, det forudsætter jo, at nogen klarer sig dårligt. Og det vil jeg sige, at hvis man skal holde sig til økonomisk rådsrapport og til landsplanredegørelsen alene, som primært bygger over demografiske parametre, så må vi jo så sige, at bosteder med under 200 har en tendens til at klare sig dårligere i den forstand, at demografiske forskydninger, de gør, at hvad skal man sige, selvoprettelsen, den bliver mindre og mindre. Det er primært kvinderne, der flytter væk, det vil sige, at vi får et større overskud af mænd. Vi har en lav uddannelsesgrad, vi har en forskydning mod, at der bliver flere ældre. Vi meget tit og ofte også et fødselsunderskud, da der er flere mænd og færre fødedygtige kvinder. Og det er sådan lidt de karakteristika, der ligesom ligger i der, hvor man kan sige, at selvoprettelsen, den ikke helt er til stede. Ja, vi tager lige et blik på en graf, der viser en fremskrivning over befolkningsflytningerne, hvor at vi kan se, ja, du kender den jo i og for sig godt. Hvad er det, at vi kan se ud fra den her fremskrivning, der starter fra 1975, og så de stiplede afsnit, det er fremtiden. Hvordan ser fremtiden ud? Det er jo helt klart, altså igen helt overordnet, det er, at der er en urbanisering i gang, i lighed med de lande, vi typisk sammenligner os med, nemlig de nordiske lande. Det er, at man fraflytter de mindre steder, i første hug flytter til mellemstore steder, men så samtidig, at der sker en eskalering af, at de større enheder bliver større. Og så fortæller du så også, at det ofte er kvinderne, og det er ofte folk, der tager videre for at få en uddannelse. Og dem, der bliver tilbage, det er jo så i høj grad de ældre, og så nogle af dem, der ikke får en uddannelse. Hvad betyder det, at mange af de måske mere ressourcestærke og initiativrige, de forlader et sted? Hvordan påvirker det et bosted? Jamen altså, man kan sige, at hvis det er, jo færre du bliver, så jo færre er der til at tage initiativ. Jeg vil ikke sige, at dem, der bliver tilbage, ikke kan tage initiativer, eller at de er ressourcesvage i den forstand, at de ikke er i stand til at foretage sig noget som helst. Men de er typisk beskæftiget inden for nogle erhverv, som de kan udøve det sted, hvor de er. Der kan være sociale relationer og mange forskellige andre årsager til, at de er på stedet. Men man kan sige, at den initiativ, der er, det svarer lidt til, at på et tidspunkt, at du har 2 gange 11 til at spille fodbold, og lige pludselig der er du kun 1 gange 11, hvor du skal dele op, og så er det jo knap så sjovt at spille fodbold, men du kan stadigvæk spille fodbold.
Det er lidt egentlig i virkeligheden det, der sker, det er, at den energi, som kunne være skabt ved, at du har en demografisk sammensætning, der sådan er lidt mere, hvad skal man sige, forventelig, naturlig. Når den ikke er til stede længere, jamen, så begynder der at ske nogle ting, der gør, at ting begynder at gå noget i stå. Hvad har man gjort sådan over de senere år historisk her i landet for at værne om det traditionelle bosætningsmønster, vi har? Der er jo foretaget rigtig mange ting, kan man sige. Altså politisk har man jo, og det har vi jo alle sammen, accepteret, at vi har det bosætningsmønster, vi har, og at vi skal værne om det. Der har været initiativer også inden for bestemte faggrupper, hvor at vi har givet lønmæssigt bedre vilkår for visse faggrupper for at bosætte sig i yderkantsområder eller mindre bosteder. Så helt generelt, der prøver også at skabe en eller anden form for solidaritet i landet. Det har jo sådan, hvad skal man sige, jeg har nær sagt et diskussionsemne i mange år, og som man også har opretholdt. Så der er sket en lang række ting, men det vi jo bare kan konstatere på de talmateriale, der foreligger, det er, at tendensen er stadigvæk, at folk de fraflytter de mindre bosteder, og det er sådan, hvad jeg vil kalde inden for en paraplybetegnelse, de flytter efter muligheder. Og hvad de muligheder så er, det er faktisk lidt det, der er, hvad skal man sige, det er tricky i hele det her. Hvad er det, der tiltrækker folk til at flytte mod større bosteder? Så som vi har nævnt, der er der jo sådan helt tydeligt, det er, at pigerne de typisk flytter efter uddannelse og i relation til familie. Det er sådan lidt overordnet, og det er lidt fluffy ting. Men der er jo en lang række andre parametre, der spiller ind. Det kan være, at familierne vælger at flytte, eller de flytter hen til deres familier i forhold til sociale netværk. Det kan være børnenes skolegang, der er afgørende. Det kan være, at man flytter efter erhverv. Så der er en lang række andre parametre under den hat, der hedder muligheder. Godt. Men en ting er tal og tendenser. En anden er de mennesker, der gemmer sig bag graferne. Nu skal vi en tur til Sydgrønland og på besøg i bygden Irraluasuit. Inuusuttuulluni iqalugaarsunni najuaqarluni susassaaleqinartarpoq sammisassaqaqatigi pianginnat inuusuttoqatigi ааммалинунақарфимми писиниарфиуп суутикиннера акисунераlu ерлоқинарсиннаасартоқ Concordia 24ник укиулик исумақарпоқ иллоқарфиммими писиассат акикиннерумаарпут niuartarfam pisiasaatai akkisinnermi tau qaqortum prosinnikkukuyui akikillisaatеқарнерисарами налигиннааворлу нунақарфингуаммиит инуттунгитсумиит иллоқарфиммут ниуерниартарнеқ таманна аалисартуппиниартуллу утоққалилерсуп ақиссиап аама илисариллуарсинааваа пигаатим qaamut naanarami анигаалерсуффиналаа qaartuми силпуини уяасиарсерсинаасарпуу илаанулиаралумниуамиарталартарпуумаан ниоқулис маанунеқар фин тамагин аккисинеруусугум иллоқарфимми эқалугаарсуит 2001-ми 100 фооруник иннуттақарсимасоқ уллумиккут 77-ник иннуттақарпоқ иллоқарфиммуллунуунниссақ орнигинарлуарсинаасоқ коммуунип аллаффиани сулисуп оқалуттуараа эққарсаатигиникугалуарпап qaortumnuusallut сулиффеқангииннассагит таксау сулиффиттаарам нуунниссарпу эққарсаатигииннарникуарпу иллоқарфиммуллу нууттаартут такорнартаангиллат тус аллут уернеқаа маан периарфиссақангиккина аннерусуума аллут уернеқаа таамаа тариақс оқартарнератуу периарфиссагиннерусуну игарларусуттоқартарт min aliangaramik aliangamikuanuunissart kisia nulaqarfip ininissarusуннаралуаqa
nuannertigista Ukiorpangortuni nunaqarfik innuttakilliartorusaarsimavoq ilaatigut piniagassaarunnеруп аалисагааруннеруллу кингунерисааник Pinias tuatu akinnattooruus уллуорсинаа piniartoorutilup aasartuu. Toqqanoo tuwa ingertarup passattamat. Inusuttun tamakkulaaisuqaannerniku ajaalu. инериарторнерлу таамаагиннассаппат аарлерисоқарпоқ Taamat inusuttu usaarangikkin maamnunaqarfun satqan aarin. Vaq. Ajaaluartimi imma inuerisqajaar tuttakorluneqarsinna. Sikiniangip tas taamat inusuuniktakkan. Og velkommen i studiet til dig, Karen Marie Nathansen, psykolog. Vi bliver dog lige ved dig, Hans Peter Barlach Christensen, i første omgang. Hvor realistisk tror du, at Agrisak Hansens forudsigelse den er? Man kan sige, at hvis vi tager udgangspunkt i det øjebliksbillede, som gives udtryk for i landsplanredegørelsen og økonomisk råds vurdering, og fremskriver sådan fuldstændig statisk, så vil jeg sige, at det er rimelig realistisk. Karen Marie Nathansen, du kommer gennem dit arbejde ud til en stor del af landet og mange små steder. Hvad er det for et billede, du møder rundt omkring? Altså, som udgangspunkt kan jeg så sige, at vi har alle sammen adgang til offentlige ydelser. Altså sundhedsvæsen, socialforvaltning eller hvad nu ellers du kan komme ind på skole. Altså. Men derfra at sige, at vi har alle lige adgang, så er det ikke sikkert, at vi har det ude i de forskellige bygder. Ja. Hvordan ser du det, når du er rundt, at det ikke er alle steder, man har lige adgang til sociale ydelser? Altså, jeg tænker et eller andet sted, at går du hen og bliver syg, så kan du gå til læge ude i en bygd. Det siger sig selv. Der er ikke en læge ansat ude i en bygd. Bare som et konkret eksempel. Ja. Der er heller ikke nogen, det er heller ikke sikkert, at der sidder en socialrådgiver ude i en bygd. Hvad betyder det for de mennesker, der sidder derude? Dem, der har brug for hjælp, de må så... Jeg ved også, der er også nogle bygdekontorer, hvor der sidder nogle ufaglærte med forskellige kasketter, kan man så sige, fordi de har forskellige ansættelsesforhold, tror jeg. Hvor de ansætter har noget med bolig, og det har noget med sociale ydelser. Det har noget med social rådgivning eller et eller andet vejledning. Så alt efter hvad du har, så er det der, du henvender dig. Nu skal man ikke skære alle over i en kamp, men sådan i forhold til det psykologiske, du arbejder med, og hvor godt folk har det. Hvordan er den generelle stand så rundt omkring, der hvor du kommer? Altså det er meget forskelligt. Det kommer ind på, hvad det er, du har været udsat for. Altså, hvor jeg kommer ind i billedet som psykolog. Det er meget forskelligt. Så det er alt efter, hvad det er, du har været, hvad du beder om, jeg kommer ud. Ja. Vi har også Palle Lennart med fra Nuiki-projektet med på en Skype-forbindelse fra Sisimiut. Det er rigtigt. Ja, goddag Palle Lennart. Ja, du arbejder jo til dagligt med at motivere unge fra bygder til at tage en uddannelse. Og Palle Lennart, der er jo noget romantisk over det simple bygdeliv. Men hvad er det for en virkelighed, de her mennesker, du arbejder med, de har? Ja, man kan sige, at bygdelivet er ret simpelt, som det ser ud. Men hvis vi forholder os til bygdelivet i forhold til uddannelse, så er situationen ret alvorlig, vil jeg sige. Fordi at uden bygd, der har du 2 eller 3 muligheder for at kunne uddanne dig. Det vil sige, hvis vi siger, at vi har 20 eller 30 unge, som har 1 eller 2 muligheder for at tage en uddannelse i en bygd. Sammenlignet eller i forhold til, at man igennem en del år efterhånden har kunne se, at de primære erhverv som fangst og fiskeri har fået færre unges bevågenhed, så kan vi se i dag, at der sidder utrolig mange unge uden mulighed for at kunne
påbegynde et uddannelsesforløb, netop fordi de sidder i en bygd. Og det er en markant forskel i forhold til de muligheder, som byens unge har. Ja. Karen Marie Nathansen, kan du kende det her billede af, at der sidder nogle unge ude i en bygd, som ikke har mulighed for at leve det liv, de gerne vil? Ja, så spørger du, hvad de unge vil, så vil de nok gerne ud, ligesom alle andre, der bor i byerne, ud i verden og opleve en masse ting, som andre gør. Det, der jeg kan være bekymret som psykolog, det er, godt hvad vi har en lov om folkeskolen, som gælder for alle børn og unge, der går i skole. Men det kommer så sådan også meget an på, om der er en folkeskolelærer undsat ude i en bygd. Ja. Den kan vi lige spille over til dig, Palle Lennart. Der er en god folkeskolelov, siger Karen Marie Nathansen, men hun er lidt bekymret for, hvor god folkeskolen rent faktisk er. Hvad oplever du ude i bygderne? Det vi oplever, det er, at der sidder en del folkeskolelærer, som er uddannet, som løfter en stor opgave. Og det er typisk dem, de bygder, som giver de unge mulighed for at kunne komme videre i uddannelsesmæssig sammenhæng, men også gør dem parat til at kunne flytte fra en bygd til en by, men som også vil være parat til at have en uddannelsesmæssig forløb. Modsat andre, hvor de har meget, meget svært ved at motivere og klargøre deres børn og unge til at tage en uddannelse i det, vi også skal forholde os til. Ja, generelt så skal børn, som går i bygdeskole, de skal ud til den nærmeste by for at gå i ældstetrinsklasserne. Ja. Og mange af vores unge, de slår sig og kommer tilbage igen. Ja. Godt. Så skal vi en tur til Sardut og på besøg hos Gagak Mette Jensen for at høre om hendes liv og situation. Jeg valgte at afbryde min uddannelse og komme tilbage hertil. Det var af personlige årsager. Jeg vil stadig gerne uddanne mig, så jeg kommer til at forlade Sardut i en bestemt tidsperiode. Men jeg har ikke bestemt mig for, hvornår jeg starter uddannelsen igen. Jeg har allerede dog tænkt på at komme tilbage hertil efter endt uddannelse. Jeg er selvfølgelig åben for andre muligheder, som for eksempel at flytte til et andet sted, men jeg har det bedst med at bo her. Der er jo flere muligheder, som vi alle her kan gøre gavn af. Der er børneinstitutioner, ældrebolig, og det går rigtig godt med fiskeri og fangst. Det er det, der gør, at det går godt med Sardut. Hvis jeg skal tænke på mig selv, så vil jeg gerne blive en lærerinde en dag, og der er også brug for mig her i bygden. Godt. Hans Peter Barlach Christensen, hvad tænker du, når du hører Gagak Mette Jensens historie om at have taget ud og så vendt tilbage? Hvor normalt er det? Altså, man kan sige, helt generelt har vi jo et desværre alt for højt tal med afbrudte uddannelser, så den er i og for sig ikke atypisk i den forstand. Nej. Palle Lennart, nu har vi også lige dig med igen. Hvordan passer det billede, som hun beskriver i forhold til de mennesker, I arbejder med? Den passer meget godt i det billede, vi arbejder med til daglig, fordi at bygdeunge og bygdebørn har vendt sig selvfølgelig til at bygge en bygd, men problemstillingen ligger i også, at de bliver ikke, man giver dem ikke rammer til, at de skal ud i verden, eller de skal ud af bygden, hvis de skal have en uddannelsesmulighed. Og det er den situation, vi står i, at bygdeunge har meget, meget svære ved at skulle gå i uddannelsesmæssige trappetrin, fordi at de får ikke samme muligheder som byunge. Ja. Karen Marie Nathansen, altså det vi kan høre, det er, at nogen de føler, at de mister muligheder, når de kommer tilbage. Så
det er svært at finde ud af, hvad man lige skal give sig til, for der er ikke så mange uddannelsesmuligheder, der er måske heller ikke ret mange jobmuligheder, hvis man ikke vil ud af fisk. Hvordan påvirker det de unge mennesker? Jeg tænker et eller andet sted, jeg vil gå lidt tidligere end folkeskolen og så sige, hvad med de førskolebørn, der er ude i bygderne? Hvad med dem? De har jo ikke adgang til daginstitutionen og muligvis ikke nogen andre børn at lege med. Og det er meget vigtigt i førskolealderen, at de har nogle andre børn at lege med, så de kan forberede sig til folkeskolen. Og der, altså, tænker du, at det er i forhold til, at det kan være derfor, de senere finder det vanskeligt at gennemføre uddannelsen? Muligvis, det ved jeg ikke, om det hænger sammen, men det synes jeg også er problematisk, at der er ikke nogen daginstitution. Ja, godt. Hans Peter Barlach Christensen, i forhold til, når det så fungerer godt i de her på uddannelsessteder, små steder, hvad for nogle konsekvenser kan det så have? Jamen, altså, selvfølgelig, at folk har det godt. Altså, det giver jo sig selv. Men helt overordnet set, der kan vi jo se, at det er jo ikke en homogen størrelse. Altså, det er meget forskelligt. Der er mange forskellige faktorer, der spiller ind, som jeg sagde tidligere. Erhvervsbetingelserne er selvfølgelig en meget afgørende ting. Men som Palle han også er inde på, de unge søger ikke ind, eller ikke i samme grad ind i erhvervet, som de har gjort tidligere. Så et eller andet sted kan man sige, at det sådan som tendensen er lige i øjeblikket, og det er hvis vi kigger på især de unges valg efter muligheder, som går meget fra kvindernes side i forhold til uddannelsessiden, jamen så må man sige, så er det en stakket frist i virkeligheden. Fordi at tendensen er, sådan som det, hvis vi kigger på det vi har, altså det foreliggende grundlag, det er altså, at der er en fraflytning. Den sker i forskellige steder på forskellige tidspunkter, men hvis vi fuldstændig blindt fremskriver, så ser det ud til, at det kommer til at ske altså over hele linjen. Men det jeg tænker på er også lidt i forhold til, hvis der er et sted, hvor det rent faktisk lykkes at få løftet folks uddannelsesniveau, de unge mennesker. Hvad vælger de her unge mennesker så at gøre? Bliver de boende, eller drager de videre, eller hvad er det for nogle ting, man så ser? Jamen, som Palle han siger, det er, at for at tage en uddannelse, der bliver du nødt til at fraflytte et sted hen, hvor du kan tage uddannelsen, typisk. Hvis det er, vi snakker uddannelser ud over folkeskolen, så er det typisk i byerne og senere hen i de større byer, altså større uddannelsesbyer. Og der vil man sige, at færdiggørelse af uddannelse, der er, selvom det igen, det hele det er lidt mere kompliceret end som så, men tendensen er, at du flytter ikke tilbage. Dermed ikke sagt, at der ikke er en tilflytning til bygderne, men det er en netto afvandring. Altså det vil sige, at der er færre, der flytter tilbage, end der er folk, der flytter væk. Og der kan vi jo se, at uddannelsesgrad hænger sammen med det, og det er mange forskellige årsager. Det kan være ændret livsstil, det kan være sociale forhold, der gør det, at du har fundet en kæreste, er blevet gift, begyndt at få børn, som Karen Marie er inde på, mulighed for at have børnene i daginstitutioner. Det kan være en lang række forhold, der gør det, men tendensen er helt klart, at jo højere uddannelsesgrad du er, jo større sted bor du. Det kan vi jo også se i landsplanredegørelsen, at der er en skævvridning i, hvor uddannede ud over folkeskolen er bosiddende i landet. Og der må vi sige, at der er en meget høj grad af koncentration, jo større stedet er. Ja, godt. Palle Lennart, hvad tror du, der skal til for, at de unge mennesker, I blandt andet arbejder med, kunne få en bedre start på livet? Det, man sådan set skal gøre, det er, skal erkende, at den måde, man uddannelsesmæssigt kører arbejdsrutinen på her i landet, de er ikke egnet til bygdeunge. Det vil sige, at der, hvor vi kommer ud og oplever, at der er rimelig mange unge, som gerne vil i uddannelsesmæssig retning, de er uden for systemet. Det vil sige, at man bliver nødt til at kende den måde, vi arbejder på i dag, den er simpelthen ikke tidsvarende i forhold til, hvis du gerne vil have, at vi behandler vores unge på samme måde. Kan sige
det er, at hvis du gerne vil bibeholde de nuværende arbejdsrutiner, så forskelsbehandler du faktisk folk, og især unge, fordi de fleste uddannelsesinstitutioner i landet, de bliver, eller kvoten af de her antal uddannelsespladser, de bliver tilgodeset i forhold til byunge. Bygdeunge, de har meget, meget små chancer for at kunne komme ind i de forskellige uddannelsesretninger. Hvad er det sådan helt praktisk, der kunne gøre det lettere for de unge at komme ud af den her situation, hvor de er lidt stavnsbundne til deres sted? Det man kunne gøre, det er at indse, at hvis du gerne vil have, at dit barn skal have en uddannelse i landet, eller hvis du gerne vil have, at dit barn skal have en mulighed for at kunne selv vælge din fremtid, så bliver du nødt til at være meget, meget stærk som forældre, men også som voksen i en bygd. Fordi at du bliver faktisk nødt til at opdrage dit barn til at, for det første, skal du jo flytte som bygdebarn fra bygden til den nærmeste by for at tage ældstedtrin i folkeskolen. For det andet, hvis du gerne vil have en uddannelse, og have mulighed for selv at vælge din egen fremtid, det vil sige, at du ikke bliver stavnsbundet til bygden, så bliver du simpelthen nødt til at sørge for, at dit barn eller din unge bliver så stærk, at vedkommende bliver i stand til at flytte til byen, men også måske ud af landet, fordi uddannelsespladserne i Grønland, de opfylder vel, skal vi sige, 40% af behovet. Tak til dig, Palle Lennart. Velkommen. Godt, og vi har sagt farvel til Hans Peter Barlach Christensen og til Karen Marie Nathansen. Til gengæld så har vi fået besøg af alle politikerne. Velkommen til dig, Jens Erik Kirkegaard, Siumut. Per Rosing Petersen, Martin Alarak. Michael Rosing, Demokraterne. Sten Lynge Adasut og Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Godt. Der er behov for, at vi accepterer, at tingene ikke fungerer, og at der bliver vendt op og ned på hovedet, så de her mennesker ikke bliver stavnsbundne, siger Palle Lennart. Jens Erik Kirkegaard, er du enig? Jeg synes, som udgangspunkt i det her land, der har vi jo frihed til at bo, hvor vi vil, men også i forhold til lidt teknik. Der er lige lidt teknik, vi kører videre. Men som mange ved, så havde vi også en stor bygdekonference sidste år oppe i Ilulissat, hvor jeg som medlem dengang var arrangør af mødet, eller konferencen, og her kom der en masse anbefalinger til, hvordan man kunne forbedre bygdernes forhold. Det er selvfølgelig klart, at der er nogle bygder, der er mere udfordrende end andre. Blandt andet så var det en forsker, som fremlagde sin forskning i forhold til bygderne, hvor han fremviste en trekant, hvor der var nogle eksistensgrundlag, der skulle til, for at en bygd, eller det kunne også være en by, en mindre by, skulle have en udvikling. Så der er mange forhold, der skal være i orden, for at man kan have en god udvikling. Det er klart, men hvis vi går ind på det her, de taler om, at der mangler uddannelsesmuligheder. At man kan jo ikke bygge uddannelser i alle bygder. Det vil i hvert fald være vanskeligt. Hvad kan man gøre i forhold til at gøre det lettere for de unge mennesker, der kommer fra bygderne, for at så få en uddannelse i byerne? Det er klart, det er en stor udfordring at tiltrække kvalificerede lærere til alle bygder. Der er der nogen, der har, men også, man kan også gøre det, at dem, der bor der, at kunne få nogle kurser, så det i det mindste kunne undervise børnene, så det kan være mere klar til en fremtid. Ja. Per Rosing Petersen, hvad tror du, der skal til for, at nogle af de her mennesker, han beskriver som stavnsbundne, at de kan komme videre i livet? Der er mange forskellige faktorer, som gør, at der er sådan en bosætningsmønster, som vi har her. Men altså, vi har også tendens til at male bygdesamfundet som noget negativt, som er en byrde for samfundet. Men det er det jo slet ikke, når vi ser på vores fiskeeksport for eksempel. Så en stor del, meget, meget stor del af det kommer fra bygderne, så de bidrager med noget utroligt væsentligt inden for vores samfundsøkonomi. At der er nogle byer... Men vi skal nok komme ind på samfundsøkonomien. Nu taler vi om de unge mennesker, der rigtig gerne vil have, nogle af dem vil rigtig gerne have en uddannelse, men de finder det svært og føler, at de er stavnsbundne. Hvad kan man gøre for at hjælpe dem? Det er jo heller ikke alle bygder,
der har det på den her måde. Altså, jeg nævnte den grønlandske version i en bygd, der hedder Nærjat, oppe i Upernavik-området, hvor de har en ufaglært lærer. Ud af de elever, der er kommet ud af den her skole, er der faktisk 2, der læser i universitetet i USA, og de fleste af dem går videre til gymnasial uddannelse. Så der er nogle gode eksempler, og det er jo bare et spørgsmål om vilje. Vi fik også at vide i dag, at hvordan skolen er oppe i Guldloshof for eksempel, som er utrolig godt med udenlandske lærere også. Så der er nogle ting, som gør, at det fungerer fint nogle steder. At det ikke gør det på andre, kan vi jo, altså der bliver vi nødt til at gøre en fælles indsats. Det er ikke kun politikere. Vi skal sætte rammer for, hvordan og hvorledes samfundet skal fungere. Ja. Men det er ude i bygderne og i kommunerne, hvor man ansætter skolelærer, at man skal sikre sig, at der er den form for uddannelse, der er påkrævet gennem loven. Godt. Michael Rosing, Demokraterne. Hvad skal der til for, at der kommer nogle flere af de her positive eksempler, som bliver nævnt? Mere det samme? Nej, altså det store problem i bygden, det er jo at få bygdebørnene op på et uddannelsesniveau, så at de kan fortsætte på andre uddannelser andre steder. Og der må man simpelthen kigge meget nærmere på ny teknologi. Der er jo på andre niveauer er jo fantastisk mange ting, man kan læse på internettet for eksempel. Du kan næsten tage en hel mastergrad på internettet. Det, som vi stadigvæk gør, det er, at vi fokuserer stadigvæk på sidste århundredes teknologi og sidste århundredes måde at lære på. Og så længe man gør det, så kigger man jo så at sige bagud. Og vi kan jo bare se, at fordi bygderne er så små, ellers vil det jo ikke være bygder, og fordi et antal elever er så småt der, så er det ganske enkelt meget, meget vanskeligt at få en almindelig skole til at fungere på de præmisser. Der er ganske enkelt for få børn, der er ganske enkelt for få lærere, lærerne er ikke specialiseret nok. Så det gælder simpelthen om at erkende, at sådan ser verden ud, og så finde moderne teknologiske og moderne pædagogiske metoder, som kan afhjælpe det. Ja, men ny teknologi kan vel ikke afhjælpe alle de problemer, I har. Det er jo også i forhold til, hvor de skal bo, når de kommer videre. Altså alle de her praktiske udfordringer, de står for. Hvordan løser man det? Jamen altså, en ting man gør, det er jo, en ting man bør gøre, det er jo, at hvis det er et problem for bygdebørnene at få komme videre i uddannelsessystemet, så må man jo bygge nogle kolleger der, hvor der er uddannelsessteder. Altså vi har jo en tendens til at forsøge at sprede byggeri og alt muligt andet ud over hele kysten, netop for et eller andet forsøg på at holde de små steder kørende. Men i virkeligheden så er det jo et spørgsmål om, at man er nødt til at bygge der, hvor behovet er. Hvis først man gør det, så er der muligheder for, at bygdebørn rent faktisk kan flytte ind og få et sted at bo, mens de tager en uddannelse. Ja. Stille Lynge, er der sut. Hvad mener du, der skal til for at hjælpe de her unge mennesker? Jeg vil gerne sige som det første, at urbanisering det er jo et globalt tendens, og den gælder også Grønland. De unge, det vil gerne ind til byerne og uddannelser. Så derfor skal vi også have bygget kollegier. Vi har jo den udfordring, at det ikke har den nødvendige ballast fra folkeskolen. Og derfor bliver det også nødt til at have nogle adgang til byer, hvor det kan dygtiggøre sig, før det kan komme videre i uddannelsessystemet. Derfor er det også helt rigtigt set, at vi skal bygge kollegier, sådan så at flere unge fra bygder kan komme videre til byerne og så få en uddannelse senere hen. Ja. Så Olsvig, IA, hvordan ser du, at man kan hjælpe den del af landets fremtid, der kommer fra bygderne? Jeg vil først og fremmest sige, at når vi taler om, hvad der er et godt liv, så skal vi lade være med at tage udgangspunkt i, at det rigtige og det bedste liv er det, vi lever i de store byer. Der er også masser af mennesker, som lever et rigtig godt liv på små bosteder. Jeg kan for eksempel nævne, at der er forholderfamilier, hvor man inden for familien finder ud af at lave en god undervisning for sine børn. Så det handler ikke kun om, hvor mange eller hvor få man er det enkelte sted. Det handler om, at vi skaber nogle muligheder for også at bo på andre måder, end alle os, der bor i byerne, gør. Og der tror jeg, at vi skal være mere opmærksom på, hvad det er for nogle værdisæt, vi vil bygge det her samfund på. Og så holde op med at tale om, at det, at vi bor få mennesker på mange steder, er et problem. For sådan bor man i Arktis. Vi er i Arktis, vi er få mennesker på et meget, meget stort landområde, og vi kan ikke alle sammen bo i byerne. Så jeg synes, at vi først og fremmest skal blive enige om, og som der også blev sagt her, erkende, at vi har det bosætningsmønster, vi har, og at der er nogle trends, som vi heller ikke kan modvirke her i landet. Men vi skal vel også forholde os til, som Palle Lennart peger på, at der bor nogle unge mennesker, der bliver født ind til et liv ude i en
hvor de ikke har de samme muligheder, og hvor de ikke kommer videre og føler, at de sidder stavnsbundet. Det er vi jo også nødt til at forholde os til. Og der peger vi på fra Inuit Ataqatigiit, at vi skal være meget bedre til at koordinere indsatsen. Vi har set alt for mange gange, at man for eksempel har indhandlingssteder, som kun kan køre noget af året, fordi der pludselig mangler vand. Det ser vi også i dag i en af de mindre byer. Vi har set alt for mange gange, at man laver en indsats i forhold til at skabe noget mobilitet, men glemmer, at for eksempel det at sælge huse ud fra inde i AS, der har man haft et system, hvor det er dem fra byerne, som har pengene, som køber husene som sommerhuse, og så gør det sværere for de mennesker, der bor i bygderne, at få købt deres eget hjem, og dermed faktisk nogle bygder, hvor der mangler arbejdskraft, selvom der er en god og velfungerende, et godt og velfungerende indhandlingssted. Så det er en koordination, vi skal have snakket om, og så prioritere politisk, hvor vi vil lægge vores energi. Det finanslovsforslag, som er kommet fra Naalakkersuisut i forhold til bygder, er sådan set mange gode ting, men jeg synes for eksempel, det er bekymrende, at vi kun bruger 2 millioner på Nuigi, som er et rigtig godt projekt i forhold til at få skabt en bedre uddannelsessektor, eller bedre muligheder på uddannelsesområdet, også i bygderne. Godt, tak for det. Så vil jeg lige gå videre først til et afsnit med et dilemma, der bliver stillet op i Økonomisk Råds rapport, hvor de har lavet et afsnit om bosætningsmønster. Der står, kan man acceptere et frivilligt bosætningsmønster, som har den konsekvens, at nogle reelt ikke er ligestillet med den øvrige befolkning i adgangen til centrale velfærdsydelser og levestandarder? Og hvis der skal ske en ligestilling i muligheder og levevilkår, er det så rimeligt, at andre befolkningsgrupper skal bidrage til dette? Michael Rosing, demokrat. Hvad svarer demokraterne til det dilemma? Altså vores udgangspunkt er altid, at folk skal have lov til at bo, hvor de vil. Folk skal have lov til at træffe de valg, som de selv synes er rigtige. Og så skal de også tage konsekvenser af de valg. Så vi kan godt acceptere, at der er forskel i levestandarden. Det er et frivilligt valg. Kan du så til gengæld for demokraterne acceptere, at der er andre, der eventuelt vil skulle betale skat for at opretholde det? Jamen det er netop det, altså det er jo et dilemma. Og vi mener jo, at vi alle sammen for så vidt muligt skal bidrage til vores fælles samfund. Og det vi kan se på hele bygdestrukturen, sådan som den er skruet sammen i dag, det er, at den er uforholdsmæssigt dyr. Fordi man forventer en levestandard, som er på højde med byerne for eksempel. Som de så trods alt alligevel ikke har, må man sige. Som de trods alt alligevel ikke har, så bliver det uforholdsmæssigt dyrt. For eksempel så kan vi ikke forstå, hvorfor skal staten drive butikker i alle de små bygder? Hvorfor har man ikke bare små private andelsselskaber, som driver en butik? Hvorfor skal man absolut kunne købe citroner i bygderne til samme priser som i byerne? Det kan jo ikke lade sig gøre. Hvis man i stedet for at have det her statsstyrede gammelkommunistiske system havde et mere frit marked der, så tror vi rent faktisk på, at det vil blive bedre for dem, der bor i bygderne, samtidig med, at man rent faktisk kan få noget erhverv i gang. Ja, Jens Erik Kirkegaard, hvad siger du til det? Jamen, jeg vil lige kommentere lidt på det, som Per også nævnte, det er, at der var et godt eksempel med en stærk person, som har gjort noget godt for sin bygd. Og det er nok det, der var pointen sidste år, det var, at der skal være nogle eksistensgrundlag. Det kan være fiskeri, og så skal der være nogle institutionelle rammebetingelser, som skal være gode. Og så den menneskelige ressource, der skal også være til stede. Hvis alle 60 er til stede, så kan det godt gå godt for en bygd. Men hvis en af dem mangler, så kan det begynde at være stagnation eller måske afvikling i forhold til, at en bygds eksistensgrundlag. Det skal vi nok komme ind på, fordi jeg tror, det er Kåre Henriksen, du har hørt tale, og ham skal vi også nok høre fra senere. Men Per Rosing Petersen, i forhold til det her dilemma, er vi klar til at acceptere, at der er forskel på, hvilke forhold folk de har her i landet, og vi er eventuelt villige til, at der er nogen, der skal betale for, at andre kan... Altså, det er jo et spørgsmål om et dilemma i forhold til hvad, ikke? Altså, fra hvilket synspunkt. Altså, den bygde, som jeg også nævnte, som en gruppe hernede fra Nuuk besøgte her i sommer, i Give og Mio og alt det der, var til en bygd der, og da en af dem skulle til at købe et stykke med dæk, sagde de, vi køber ikke, vi giver hinanden. Så det er en helt anden måde, et helt andet samfund at bygge det hele op på, ikke? Så det er, hvad der er umiddelbart måske ser ud som et dilemma for dig og mig, er måske ikke et dilemma for dem, men en mulighed. Så det alle er vel relativt, og det er vel også, som Sara også nævnte, det er et spørgsmål om værdier, hvad det er for nogle værdier, vi skal besætte på. Så hvad vi ser som et dilemma her, behøver ikke at være et dilemma for en bygdesamfund. Sten Lynge?
Hvad siger du til det dilemma, som jo trods alt er et dilemma i forhold til det, Karen Marie Nathansen siger med, at der ikke er de samme ydelser, og det, som Palle Lennart peger på i forhold til uddannelsesmuligheder? Jamen, jeg synes, at det er ulykkeligt, at vi ikke har de samme muligheder, men det er et fakta, der allerede eksisterer i dag. Også set med økonomiske briller, det betaler større byer til mindre byer eller bygder i form af krydssubsidiering, så det er noget, der allerede eksisterer. Det vi kommer til at have, vi skal se som en udfordring i fremtiden, det er, at vi kommer til at skulle lave nogle prioriteringer, der er hårdere end i dag. Og derfor er det også nødvendigt, at vi samarbejder med bygderne og kommunerne i særdeleshed for at finde ud af, hvordan befolkningen der i lokalområderne har deres fremtidsplaner for deres egen bygd. Fordi det skal være bygden selv, der skal være drivkraften for at kunne eksistere i fremtiden. Det skal ikke være samfundet, der skal forsøge at holde en bygd i live, bare for at holde det i live. Der skal være en grund, og det er bygden selv, der skal være ressourcen i det her. Godt. Før vi går videre, så skal vi også lige høre fra Torben M. Andersen. For rundt om i verden, der flytter folk mod større byer, fordi der er job- og erhvervsmuligheder. Erhvervsmulighederne, det er magneterne. Det har man set historisk, og det kommer man også til at se fremadrettet. Det forklarer formand for Økonomisk Råd, Torben M. Andersen. Hvis man kigger på de nordiske lande, altså Norge, Sverige og Finland, ikke Danmark, men der har man i de 3 lande har man forsøgt med forskellige ordninger. Og så den korte konklusion, det er, at man har kunne formået at forbedre levevilkårene for dem, der er i de områder, men man har haft meget svært ved, for ikke at sige, ikke været i stand til at vende den der økonomiske drivkraft i forhold til erhvervsmulighederne. Det er meget svært at modvirke ting, hvis ikke der er et erhvervsgrundlag. Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit, det er meget svært at gøre noget ved urbanisering. Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi bruge den viden til? For det første, så skal vi være bedre til også at satse på de små projekter. Vi har jo set, at der er nogle bygder, hvor man rent faktisk har nogle mindre projekter, som giver noget liv til de enkelte bygder. For eksempel turisme i Limanak, hvor man bygger nogle nye turisthytter og renoverer nogle bevaringsværdige bygninger, så det kan bruges på en anden måde, end det har været brugt i flere hundrede år, for eksempel. Og så skal vi også være bedre til at udvikle regionalt, så vi ikke kun ser på de enkelte bosteder enkeltvis, men ser på dem samlet og ser, hvordan de kan støtte hinanden op og bruge hinanden i forhold til at for eksempel at udvikle turisme eller andre erhverv i det område som en region. Og der tror jeg igen, vi skal tilbage til hele snakken om en bedre koordination. Vi mangler simpelthen at sætte os ned og snakke om, hvordan vi vil udvikle de enkeltes områder af vores land, sådan så vi også får skabt en sikkerhed for de mennesker, der gerne vil lave noget erhvervsudvikling, også de små steder. Og så mangler vi også at måske se lidt væk fra de store projekter, altså storskalaprojekter og store mineprojekter, og så se lidt mindre på mere på de mindre projekter, for de kan have en stor indflydelse på små steder. Og der skal vi også være bedre til at tiltrække investeringer udefra. Hvis det for eksempel kunne være interessant for nogen at arbejde med brugen af vandkraft eller solenergi til mindre steder, men så er det altså ikke kun her i Grønland, det problem er. Det findes også andre steder i Arktis, og man taler også om det politisk i det internationale samfund. Men andre steder har man jo prøvet. Norge har smidt oliemilliarder ind i det her, og det har ikke gjort nogen som helst forskel, bortset fra, at der har været lidt højere lønninger i de steder. Hvorfor? Vi har ingen oliemilliarder. Hvorfor kan det lykkes her? Det er svært at sammenligne Grønland med Norge, fordi Norge er meget mere tæt befolket, også oppe i Nord-Norge. Så lad os kigge på nogle af de andre områder i Arktis, hvor der er lige så få mennesker, som vi er i Grønland, Alaska og Canada, hvor man også taler om for eksempel at lave energikilder fra mindre anlæg, sådan så man kan sikre sig, at man kan køre. Har du nogle eksempler på, at det er lykkedes nogle steder? Altså jeg vil bare sige, at det er ikke noget, som er nyt at tale om i den politiske verden. I for eksempel den arktiske parlamentarikerkomité, som vi har arbejdet med og arbejder med fra Inuit Ataqatigiit i Folketinget, der taler man om at være bedre til at udvikle små energikilder til små bosteder, fordi vi bor få mennesker sammen i Arktis generelt. Så lad os lade være med kun at kigge på emnet som et problem i Grønland, men se mere på, jamen sådan er det at bo i Arktis, og hvad gør de andre, og hvor kan vi hjælpe hinanden i forhold til at sikre, at vi så også har nogle billigere levevilkår, sådan så vi kan udvikle nogle erhverv de steder også. Michael Rusing,
det er vanskeligt at gøre noget ved urbaniseringen. Hvad mener du, man skal bruge den viden til? Altså først og fremmest, så skal man acceptere den viden, der er. Man skal simpelthen sætte sig ned og sige, det er det trend der, det er ikke lykkedes at standse det trend andre steder i verden, så det er det, vi kan forvente. Og så agere ud fra det. Fordi hvis man forsøger hele tiden at holde tiden skruet tilbage til dengang, alting var så smukt i bygderne, og blive ved med at holde den her bygderomantik i live, så bliver man ved med at søge hen mod noget, som ikke længere findes og ikke længere kan rekreeres. Så hvad synes du om det, Sara Olsvig siger? Jamen altså, Sara Olsvig er jo socialist og taler ud fra en idé om, hvad vi skal gøre som stat. Og jeg er jo liberal, socialliberal, og vi har jo den holdning, at det her med at skabe arbejdspladser ved direkte at lave dem, det er ikke noget, en stat skal gøre. En stat skal sørge for rammebetingelserne. Yes. Jens Erik Kirkegaard, hvad mener du? Lige en lille kommentar, hvis man skal drille lidt. Hvis man er socialliberal, er man så også socialist? Nej. Jeg synes, at al den snak om udvikling, Grønland generelt, det er meget vigtigt og væsentligt, at dem, der bor i de steder, også er med i sådan en debat. Og vi må på en eller anden måde få noget viden om, hvad det folk vil. Dem, der bor der, hvad det, de vil. Hvad vil de gerne? Den stopper jeg dig ved, fordi... Og så med den viden planlægge ud fra det, de rammebetingelser, vi kan fra Nuuk. Ja, for en af dem, som savner noget udvikling, det er i bygderne, det er jo formanden for Ganunube. Og Jens Christian Terkelsen, ham har vi talt med. Hør, hvad han siger. Mindre bostaders målsætninger, erhvervsmuligheder, de sociale og sundhedsmæssige forhold, samt uddannelse og beskæftigelse. Disse 4 søjler blev drøftet under bygdekonferencen. Alle bygder var repræsenteret under mødet. Der var mindst en fra hver bygd. Derfor var der også arbejdsgrupper, der skulle fremkomme med de vigtigste ønsker i deres respektive bygder. Alle ønskerne blev efterfølgende skrevet ned, og vi har dem i papirform. Det er dem, som følgegruppen, der blev oprettet efter bygdekonferencen, skulle arbejde med. Men efterfølgende er der desværre ikke sket noget. Man holder store seminarer, men der sker ikke rigtig noget, lyder anklagen. Jens Erik Kirkegaard, hvorfor gør der ikke det? Jeg tror, at der er mange forskellige årsager. Der er ikke nogen enkelt svar til, hvorfor det ikke sker. Men den anden ting, man skal være opmærksom på, det er også et demokratisk samfund. Så der er nogle valg hver 4 år højst, og så sker der nogle personændringer, og så er der nogle nye koalitionsaftaler. Men når det er sagt, så er det også en politik, at vi skal udvikle der, hvor vi skal udvikle Grønland, der, hvor det giver mening. Men samtidig har vi også, jeg var jo selv med til den seminar, eller konference, der var sidste år, hvor jeg var med som ansvarlig arrangør. Så det er også nogle ting, vi fra Siumut vil arbejde på, det er, at det ting, der blev drøftet dengang, og skrevet ned, hvordan skal vi få dem Ja, fordi der skulle have været lavet en følgegruppe til at se på det her store katalog af ønsker. Hvorfor har man ikke gjort det? Jamen, det gjorde man også, men jeg tror også, at det nye, der er måske det rette at spørge om det spørgsmål. Men samtidig så ved jeg også, at det nye har holdt med blandt andet bygdeformanden. Jeg ved så ikke lige, hvad det har drøftet. Han føler, at han løber hovedet mod en mur og siger, hvor bliver den følgegruppe af? Er det godt nok? Jeg tror, at man skal kigge på det her som et langsigtet planlægning. Det var også det, der blev drøftet. Det var, at mange af de ønsker, der blev nævnt dengang, skulle man forvente, at vi går rigtig mange år, før mange af dem bliver realiseret. Det er et langsigtet løb, og vi har et valg foran et år siden. Så jeg tror, at det kommer, men jeg kan godt forstå, at han er utålmodig. Ja. Sten Lynge, er vi gode nok til at høre, hvad der sker ude for de mennesker, der rent faktisk bor i bygderne? Nej, som jeg var inde på, det skal være bygden selv, der skal være drivkraften til at skabe noget, og for at eksistere som bygd. Derfor skal det også være deres ansvar at skabe arbejdspladser. Naalakkersuisut og koalitionen her arbejder for i den kommende fremtid, at vi skal åbne op for private investeringer her i Grønland. Det vil give adgang til, at bygderne selv kan udvikle deres egen bygd og deres erhvervsudvikling. Så vi er i gang med at skabe rammerne. Det er dem, der selv skal udfylde den. Det skal ikke være selvstyre, der skal ind over og sige, jamen I skal udvikle sådan her, og I skal have det her redskaber. Det skal være omvendt. Ja, Per Rosing Petersen. Jamen altså,
distancen mellem ord til handling er lige så lang som Grønland er faktisk. Ikke? Altså, hvis vi forkorter den afstand, der er mellem, at vi beslutter noget, og vi gør noget ved det her, kan jo gøre, at den her akkumulering af en masse af de der udfordringer, som vi har akkumuleret igennem mange, mange år, bliver så ufattelig meget, at vi ikke kan gennemkue det længere. Hvis vi eksempelvis gjorde noget ved det der beslutninger, der har været, og i stedet for at vente og smile af hinanden og ikke gøre noget som helst. Hvad vil du helt konkret gerne have, at der bliver gjort? Ja, vi kan tage turismeudvikling som et eksempel. Ikke? Altså, vi har snakket om den 4. søjle i 30 år og puttet millioner af penge, omkring 400 millioner kroner i turismeudvikling. Og vi taler stadig om, at vi skal lave den 4. søjle og alt det der, men der sker jo ikke noget som helst. Altså noget konkret og noget, som vi kan det er vist over mange år. Det årlige budget, det er på en 13-15 millioner til turisme. Altså det ændrer sig fra godt 25-30 millioner for 6-7 år siden til det der 16 millioner, da man adskilte det der 2 erhvervsudviklingsselskaber, turisme og andre erhverv. Ja. Men du vil gerne have noget mere turismeudvikling? Det er en af mulighederne, men altså, der er jo, som jeg også kom ind på, op nordpå, er jo vækstcentre, erhvervsvækstcentre. Ikke? Altså, når man taler om Torben Andersen, taler om vækstcentre, erhvervsvækstcentre, ikke? Og min gode grandfætter sagde noget om, at når man er liberal, så er det jo vækstcenter, der er. Ikke? Altså nu er jo ikke ligefrem en erhvervsvækstcenter. Hvis det er, som jeg skal tale om eksportvarer, så er det hellefisk. Og hvor kommer hellefisken fra? Det kommer i hvert fald ikke fra Nuuk. Så der er mange måder, vi skal tage med i betragtning, når vi taler om, hvad det er for nogle vækstcenter, vi skal tale om. Tak. Saulsvig. Jeg vil bare lige sige, at det er meget længe siden, at en citron kostede det samme specifikt i Nuuk, som i Billersøs og Rasienguit eller i Gamiut. Ja. De koster faktisk noget mere i Billersøs butikkerne i de små steder. Og der er stor forskel på sortimentet. Men det, som jeg synes, vi mangler her, det er, at nu står vi 5 mennesker her og debatterer noget om nogle forhold, om nogle mennesker, som bor i nogle bygder. Der er ingen af os, der bor i bygder. Og vi burde egentlig stå og debattere det her sammen med dem, der bor i bygderne. Og jeg var rigtig glad for den konference, der blev holdt sidste år, og jeg har også savnet, at der blev fulgt op på konferencen. Et af de meget klare budskaber, der kom fra konferencen, det var, at bygdebestyrelserne ønsker øgede beføjelser. Der er desværre den store forskel mellem kommunerne i dag, at der er nogle kommuner, hvor bygdebestyrelserne ikke har 1 øre at gøre godt med. Altså, de kan ikke forvalte en eneste øre, hvorimod andre bygdebestyrelser har nogle penge, de kan forvalte, og dermed kan også bedre gå fra politik til handling på det lokale plan i hver enkelt bygd. Og der skal vi have arbejdet meget mere med nærdemokratiet og bygdebestyrelsernes beføjelser, fordi vi rigtig gerne, der er mange mennesker, der gerne vil udvikle deres bygd eller by i Grønland, men vi giver måske ikke de bedste forhold i forhold til både det med nærdemokrati, men også i forhold til erhvervsudvikling, fordi vi mangler en koordination, og fordi vi mangler at give nogle beføjelser til de mennesker, der rent faktisk sidder der. Det er jo et af de store problemer ved kommunesammenlægningen, det er, at nærdemokratiet har lidt stor skade, og det gælder både bygder og mindre byer. Så vi skal til at tale mere om, hvordan vi sikrer, at de mennesker, der sidder der rent faktisk også selv kan bestemme, hvordan de vil udvikle deres eget sted. Og det skal vi tale med dem om, ikke kun med os, som i forvejen bor i større byer. Men som trods alt har en del beslutningskompetence i og med det, der er valgt til at sidde i Inatsisartut. Godt. Vi har allerede været inde på Kåre Henriksen, som har skrevet Ph.D. om bygderne og lektor ved Center for Arktisk Teknologi og den arktiske ingeniøruddannelse. Og ligesom Økonomisk Råd, så fortæller Kåre Henriksen, at hans forskning viser, at det vigtigste for, om et bosted fungerer eller ej, er, om det ligger i nær tilknytning til sit erhvervsgrundlag. Han peger dog på, at det kan være svært at forudse, hvor ressourcen ligger i fremtiden. Tidligere vil man for eksempel affolke Umanak og Ubernavik, hvor der i dag er hellefiskeeventyr. Dengang satsede man på torsken i Sydgrønland, der i dag er væk, sammen med eksistensgrundlaget. I hvert fald for nu. På det tidspunkt satsede man ensidigt på torskefiskeriet i Sydgrønland, som i dag er væk. Det kan jo være, der kommer noget nyt i Sydgrønland, det ved vi ikke. Så derfor skal vi i stedet for at diskutere byer og bygder mod hinanden, så skal vi diskutere, hvor tror vi, der vil være et fremtidigt erhvervspotentiale som den ene ting, og som den anden ting,
Vi skal tænke i en fleksibilitet. Vi skal tænke i, at der opstår en mulighed et sted, som vi så kan bruge i en periode, og så udnytte en anden ressource på et andet sted. Og det betyder, at vi skal fastholde den mobilitet, der er i den grønlandske befolkning. Lad os lige starte med at tage fat i det sidste, han siger her. Det nytter ikke noget at sidde fast på sit sted. Vi skal være fleksible og flytte rundt efter, hvor mulighederne de opstår i fremtiden og er nu. Hvad mener I om det, Per Rosen Petersen? Altså, grunden til, at grønlænderne bor der, hvor de bor nu, det er jo faktisk, at man har haft en folkevandring fra Sibirien og så her for 5.000 år siden. Så det ligger i vores gener, at vi følger efter de fangst, der er der. Og nu er det ikke fangst mere, men nu er det mere erhverv og de jobmuligheder, man har, eller for den sags skyld også de varer, hvor der er billigst og alt det der. Så vi skal skabe de rammer, der er det bedste. Og hvis det er, at man kan gøre det uden at samfundet skal koste ufattelig meget med, så synes jeg også, at man skal kigge på de muligheder, der er. For eksempel, så har jeg nævnt, hvor meget en citron koster regimuit. Hvis det er, at man ændrede på den købsmønster, vi har, og indkøbsmønster, vi har i Grønland, så vil der også ændre på priserne. Der kommer vi over noget andet. Jeg tror, jeg vil lige videre til Sten Lynge først, i forhold til den her fleksibilitet. Hvad mener du om det, han er ude i her? Jamen det er jeg helt enig i, og det er koalitionen for øvrigt også, fordi vi er i gang med at implementere reglerne, sådan så at det er mere fleksible. Mobilitetsfremmende ydelsesreglerne, de bliver mere fleksible, fordi de eksisterende regler kunne man godt anvende, men i en meget begrænset omfang. Men nu arbejder hele Inatsisartut på at ændre den på baggrund af naalakkersuisuts forslag. Men det er jo også en lidt kynisk måde at se tingene på. Altså, det han siger er jo også, at det er lige meget, hvor stort et bosted er. Det handler om erhvervsgrundlaget, hvorvidt det er der. Der kan godt være store byer. Der er store byer i Grønland, hvor erhvervsgrundlaget er væk. Hvad skal man så gøre der, Sara Olsvig? Det er igen tilbage til, at vi ikke bare står og snakker om, hvad vi synes, der skal gøres. Selvfølgelig skal vi sætte nogle rammer, og der mangler jeg sådan set også, at naalakkersuisut er lidt mere tydelig i, hvad det er, de vil med landets udvikling. Men at man så udfører den udvikling i tæt samarbejde med de mennesker, der bor de forskellige steder. Vi har alt for meget tendens til at stå og sige, at sådan og sådan skal det være, og derfor så skal de mennesker, der bor der, bare på en eller anden måde leve efter det. Vi er nødt til at være bedre som politikere til også at sikre, at altså folk rent faktisk har lyst til at bidrage og deltage i, hvordan vi udvikler landet. Men hvis man vil have en velfærdsstat, så er der vel ikke nogen vej om, at folk de er nødt til at bidrage og være ligesom dem, der kan yde? Selvfølgelig, og det er også derfor, vi har forskellige systemer, som gør, at vi rent faktisk har sygehuse, også de små byer, og vi har sundhedsstationer eller sundhedsplejersker osv. I de små bygder. Men jeg tror, at det, der er problemet i dag, det er, at vi ikke sætter os ned og snakker med de mennesker, der rent faktisk bor de steder, hvor der er nogle store problemer, og at vi måske skærer alle bygder lidt for meget over en kam og siger, at det er et problem, når problemet i virkeligheden ligger et andet sted. Og der er jeg helt enig med Sten Lynge i, at mobilitetsfremmende ydelser, det har vi også været enige i Inatsisartut. Der har jo ikke været nogen, der har været imod, at man ser på det område, sådan, så vi sikrer os, at vi ikke render ind i det problem, som jeg nævnte før, for eksempel hvor INIAS har haft nogle meget ufleksible måder, eller nogle uhensigtsmæssige måder at afhænde huse, for eksempel i bygder, hvor der rent faktisk kan være boligmangel til de mennesker, som gerne vil flytte tilbage til bygden og arbejde, når der så er en velfungerende fabrik. Så der mangler en koordination, og den overordnede koordination og retning i, hvordan man vil udvikle landet, den er nødt til at være meget tydeligere. Jens Erik Kirkegaard, det vigtigste, det er erhvervsgrundlaget og ikke størrelsen. Man skal flytte folk rundt, eller folk skal selv flytte rundt efter, hvor der er arbejde. Er du enig? Jeg synes, det sker allerede i dag, når man kigger på den folkevandring, der er rundt omkring, også med de graffer, der bliver vist her til aften. Og der er 4 gode eksempler her. Jeg tror, det er kun Sten, der kommer her fra Nuuk. Også andre, det er nogen, der er flyttet fra kysten til Nuuk. Og borgmesteren i Sydgrønland, kommune Kujalleq, har jo ved flere lejligheder nævnt, hvor stor en udvandring der er fra hans kommune til Nuuk og andre steder. Så der er en vandring allerede, der hvor der er udviklingsmuligheder. Er det så en god... Du nævner Sydkommunen. Der er en stor del af erhvervsgrundlaget væk. Alle Sydgrønlands bygder ligger i det, der bliver kaldt den sårbare gruppe.
Er det en god udvikling så i forhold til at erhvervsgrundlaget er væk? Jeg tror ikke, man sådan kan bedømme det på den måde, men det er selvfølgelig, at det er skidt, at et erhvervsgrundlag er væk, der hvor folk bor. Man skal jo helst have noget at leve af. Og der var stor fiskeri med rejer og torsk førhen, men som nu stort set er væk i Sydgrønland. Men der er måske nogle nye jobmuligheder på vej. Vi ved jo, at hvis Guernsø bliver til noget, så kan den være en stor erhvervsfaktor i Sydgrønland. Så der er nogle nye muligheder på vej, som Kåre også nævnte, at der kan ske nogle ting i fremtiden, som man måske ikke har regnet med førhen. Så der er nogle eksistensgrundlag, der skifter hele tiden. Michael Rosing, du får sidste ord her til sidst kort. Det vi skal huske, det er, at vi er stort set rørende enige om, at folk skal flytte derhen, hvor der er muligheder, men de flytter jo et sted fra. Og det er man så nødt til at erkende, og så agere efter det. Hvis folk skal flytte til et sted, så må de flytte fra et andet sted. Hvis der så er steder, som ikke kan lade sig gøre at opretholde, så er det jo sådan, det er. Vi har jo altid haft en kultur, hvor vi har flyttet. Det er kun inden for de sidste 50-100 år, at vi ligesom er blevet fantastisk bofaste. Vi har haft en kultur, der går 5.000 år tilbage med at flytte, blev det sagt. Så det bliver sidste ord for aftens Rulaba. Vi er tilbage den 26. november med næste omgang. God aften.